hedder Louise Kane, og jeg er en del af Kulturcampingvognen. Jeg er poetry slammer. Jeg skriver og optræder, og jeg håber, at der vil komme nogle unge mennesker, der er med i workshoppen. Det er der allerede nogen, der har gjort. Og jeg har et par eksempler på nogle tekster. Jeg har et digt af Sara Elkær fra 8. klasse på Herlev Byskole. Det hedder Flaske. Nu skal I høre. Jeg ser på ham. Han ser tilbage på mig. Men det er som om, han ikke ser mig. Jeg ser ham bunde det sidste af flasken. Jeg vil ønske, det var mig. Gid jeg var flasken. Så ville jeg få bare lidt af hans opmærksomhed. Det var Sara. Så kan man også i workshoppen lave volapyk-digte. Og her er et fra Kildegårdsskolen Vest. Er I klar til noget volapyk? Her kommer det. Jeg løber for at sidde, og agurker er et bogstav for Gjokalupan. Jeg sejler for at fange en cykelhjelm, og derved sejrer. Jeg kører rutsjebanen, som er mine ben og sko. Den kedelige lampe bor i byen sammen med sværdet og min tommelfinger. Den jager små nuttede kaniner og finder underholdning i at skyde dem. For den skyder en kanin med sine